sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg spise som Kylie Jenner i en hel dag. Jeg tænker, det bliver meget interessant. Det håber jeg også, I derude tænker. Jeg kunne ikke sådan direkte finde, hvad hun spiste hver dag. Altså, at mennesker spiser også forskellige ting. Men jeg fandt en del ting, som jeg ved, hun godt kan lide, og sagtens kunne finde på at spise på sådan en helt almindelig hverdag. Så det er det, vi har tænkt os at spise i dag. Der er nogle snacks, der er noget frokost, der er noget morgenmad, der er noget aftensmad selvfølgelig, noget drikkelse. Og jeg tænker, vi skal have noget morgenmad som det første. Vores morgenmad kommer til at se nogenlunde sådan her ud. Jeg ved ikke helt, om jeg kan finde ud af at lave avocadoen så pæn, men nu forsøger vi bare. Så ja, vores morgenmad består af noget lysbrød, scrambled eggs, avocado og noget kalkunbacon. Jeg ved i hvert fald, at hun spiser rigtig meget kalkunbacon. Lad os komme i gang med noget morgenmad. Okay, jeg har fundet en tutorial på, hvordan man laver den her rose. Nu må vi se, om det går. Så gør man bare sådan her. Ah, okay. Okay, og så tror jeg bare, man skal... Okay, det bliver nok ikke lige den flotteste rose, det her, men ja, ja, ja. Wow. Nu skal vi prøve noget sjov. Fordi Kylie Jenner, hun kan godt lide at drikke bladcelleri juice. Jeg har ikke en juicer, men jeg har en smoothie maker, så nu prøver vi altså at smoothie noget bladcelleri og håber, at det bliver nogenlunde godt. Hvis I ikke ved, hvad bladcelleri er, så er det det her, og den er super våd lige nu, så den drypper. Ah, så er jeg også lige i gang med noget røræg her. Og nu skal vi prøve at blende det her. Så kører vi. Okay, wow. Det føler jeg godt. Jeg kan være stolt af det her. Godmorgen, eller goddag, alle sammen. Godmorgen. Se lige, hvor flot den er. Har du også lavet sådan en tallerken til mig? Nej. Ej, jeg har faktisk gjort klar til, så du selv kan lave. Bare roligt. Okay, fedt. Spiser hun det til mamma? Det gør hun nogle gange, ja. Så laver hun hele den der spiral? Ja, hun har det forhåbentlig nogen til at lave. Nå, det. Nå ja, hun har tjener og hopfolk og alt muligt. Hopfolk. Ikke sådan noget kondi. Nå, men fedt. Nej, nej, Mika, det er min, det er min, Mika. Det er celery smoothie. Altså hun drikker det som juice, men jeg kunne ikke lige finde ud af, jeg ved ikke, vi har ikke en juicer. Så det er jo en meget lækker morgenmad. Det skal jeg aldrig have ned i mig, sådan noget der celery. Lad os bare lige lade, som om der ikke er en masse rod bag mig, okay? Ej, jeg er seriøst i chok over det her. Det ser vold lækkert ud. Jeg tænker lige, vi skal starte med det her, fordi hun kan godt lide at starte sin dag med celery juice. Lugter virkelig af badcelery, det her. Jeg synes, min er flottere. Okay, Mika, du burde også lige skulle smage det her. Prøv at smage det her. Allerede på dit ansigtsudtryk, så tør jeg ikke rigtigt. Nej, min bacon! Var det ikke klamt? Det er ikke lige noget, jeg vil spise i fremtiden eller drikke i fremtiden. Videre til maden. Tænker lige, vi tager sådan en bid med lidt af det hele her. Tager lige lidt af hver her. Mmm, en lækker morgenmad. Også lidt nice, at det er sådan kalkunbacon i stedet for almindelig bacon. Mm. Så fik jeg spist op. Jeg vil sige, at jeg kan ikke drikke det her. Jeg synes simpelthen, det er for klamt. Jeg håber, det smager bedre som juice. Fordi som smoothie, så smager det faktisk virkelig, virkelig, virkelig dårligt. Nu har vi sat os bilen. Det har vi. Jeg har skiftet tøj igen. Jeg har skiftet tøj så mange gange på en dag. Det har jeg også. Eller, nej, jeg har ikke skiftet tøj. Jeg har bare taget en trøje på. Jeg skal hente en pakke nu, som desværre var blevet sendt retur. Men nu er den blevet sendt til mig igen. Og nu glæder jeg mig så meget til at hente den. Du skal ud og handle i Harald Nyborg. Jamen altså, man kan jo blive ved med at købe ting til huset. Det er jo helt vildt. Altså, jeg skal købe noget ledning, og jeg skal købe en kabeltrumle. Jeg skal sætte en lampe op i dag nede i kælderen. Måske to. Og mens at vi lige kører afsted, så vil jeg da lige spise mig en snack. Kylie Jenner elsker granatæblekerner, og det gør jeg faktisk også. Så det har jeg tænkt mig at snakke lidt på. Udmærket. Jeg har købt en zombies. Den ser sådan her ud. Og den er vanvittig god. Mm. Og du må ikke smage den, så kan du lære det. Ej, hvor smager den godt. Vi er hjemme igen, og nu skal jeg lige have noget frokost. Jeg føler ikke, jeg laver andet end at spise i dag, men det er jo også basically det, sådan det meste af den her video kommer til at handle om. Det er nemlig, hvad Kylie Jenner spiser. Nu skal vi have os en salat, noget lignende, den I ser her. Jeg kunne ikke lige sådan finde 100% ingredienserne til, men det ligner lidt sådan en her slags salat med nogle sådan mandelsplinter, et eller andet på toppen, koriander og så måske en eller anden form for hvid dressing. Så jeg har bare tænkt mig at prøve at bruge de her ingredienser og se, om det bliver en god salat. Hende ser faktisk også lidt dressing-agtig ud, så det er okay. Så skal der åbenbart lidt koriander på toppen. Jeg tror nok, det er manden, hun har prøvet på. Ja, ja, ja. Det minder der nogenlunde om, må man sige, hva'? Lad os smage på det. Det smager godt. Det er nok mest dressing, der gør det her godt. Mmm. God dressing.
Så har jeg spist min salat og har lige sat mig her på gulvet, fordi jeg lige vil fortælle jer om den pakke, jeg har fået hjem. Og noget andet genialt, nemlig at Idol of Sweden holder 2-for-1 udsalg på hele deres hjemmeside. Det vil sige, at du kan købe 2 ting og få det for 1 tings pris. Så du får simpelthen det produkt af de 2 produkter, som har den laveste pris gratis med. Altså det er jo i forvejen helt igennem genialt udsalg, men så har jeg oveni fået lov til at give jer 10% ekstra rabat. Koden er jasminlind, og den gælder altså de næste 7 dage og giver 10% ekstra af. Der er link og mere info nede i beskrivelsen, og nu skal jeg selvfølgelig vise, hvad jeg har fået hjem. Vi kan starte med det her cover, som er sådan delt op i 2 forskellige dele. Det ene er det her sådan leopardmønster, og så har den bare sådan noget sort læder hernede. Jeg føler faktisk, at jeg har gået lidt amok med sådan en dyreprint den her gang. Jeg har nemlig også fået den her taske hjem, som jeg simpelthen synes er alt for pæn. Jeg synes, den har den perfekte sådan længde på den her rem, og ja, så synes jeg bare, den er mega cool og mega lækker i materialet. Der følger også en lille taske, man ligesom kan klippe sig af og på, og den kan man bare lægge sin AirPods ned i, eller hvis man har nogle kontanter eller whatever. Så fik jeg også det her AirPod cover hjem, og se i sådan, det er nok lidt mere zebra-agtigt, og det er altså meget godt at have sådan et her til sin AirPods, så man ligesom sådan beskytter dem. Resten af de her ting er sorte, og det er faktisk meget ikke mig. Altså jeg går faktisk ikke så ofte i sorte ting, men man kan sige, at sort går til rigtig meget. Først har vi den her taske, som er møgsmuk. Elsker størrelsen på den, og jeg elsker ligesom den her lille kæde, der følger med. Der følger også en længere rem med, hvis man vil bruge den sådan, men man kan ligesom bruge den her som en lille clutch. Og så er der faktisk rimelig meget plads indeni, som I nok kan fornemme her. Og så kan jeg godt lide det her sådan flet detalje, den her. Det her flet går faktisk igen på de næste 2 items. Vi har den her cute lille taske, som man både kan bruge sådan som faktisk en almindelig taske, men man kan også klipse den på andre tasker. For eksempel kunne jeg klipse den på her. Og så det her cover, som ligesom også har det her flettemønster. Jeg glemte helt at vise den her. Det her, det er sådan en lille pung, og den kan simpelthen klipses nemt fast på ens cover for Idol of Sweden, fordi den har ligesom sådan en magnet i sig. Mega genial, hvis man lige vil have sådan sit rejsekort eller whatever. Og så det sidste, jeg har fået hjem, er den her drikkedunk i sådan en mat sort. Jeg er fuldstændig afhængig af de her drikkedunke. De holder koldt vand koldt i lang tid, og også kaffe varmt, hvis man vil have kaffe på de her. De er bare geniale, at jeg drikker næsten kun vand af de her flasker. Så det var simpelthen alt for det her lille haul. Husk, at der er 2-for-1 på hele Idol of Swedens hjemmeside, og at I kan få 10% ekstra rabat med min kode jasminlind. Står også her over skærmen og nede i beskrivelsen. Nu skal vi have brændt noget krudt af i vores kroppe. Godt at være aktiv hver dag. Åh, lort. Vi skal lave cookies, fordi Kylie Jenner, hun kan godt lide cookies, og hun kan faktisk rigtig godt lide det. Jeg har lyst til cookies, jeg glæder mig. Ja, det gør også. Spiser hun virkelig cookies? Ja, det gør hun da. Tygt nok. Så er der cookies. Wow. Ja, det er ikke mit stolteste øjeblik, der er de der ud. Det, altså, jeg ved ikke, hvad der sker herovre. Det her, det er lidt bedre. Jeg sætter dem bare ind. Okay? Det kommer til at smage det samme. Det er lige meget, hvor de ligger. Okay, mens cookiesne bager, så tænker jeg faktisk bare, at vi starter på aftensmad, fordi klokken er faktisk 19:21. Og så tager vi da bare de der cookies som sådan en aftensnack og dessert. Lækkert, mand! Jeg har allerede forberedt lidt her, nemlig noget bøffer og nogle løg. I kan da lige få lov til at se, hvad vi skal have til aftensmad her. Det bliver simpelthen en double cheeseburger. Hun får det for sådan noget In-N-Out eller sådan noget, som er amerikansk, men vi laver bare vores egne og prøver at lave det lige sådan. Jeg har også lige nogle store, lækre burgerballer her, og har købt noget ost, så jeg glæder mig virkelig til dagens aftensmad. Jeg tror ikke, hun spiser burger hver dag, må jeg sige. Jeg tager den. Jeg elsker burger. Ikke noget salat i eller noget, det er bare kun løg og bøf. Og så en bøf ovenpå. Det er løg, det der. Sådan. Tada! Ej, hvor jeg glæder mig faktisk. Prøv at kigge på saften. Øj.
udover vores lækre, lækre burger, så tager jeg mig også lige noget iced tea, fordi det, igen, Kylie Jenner kan godt lide iced tea. Det smager altså også godt. Er I klar over, hvor meget iced tea mig og Jasmine har drukket, da vi var kærester? Tilbage i 2018, for 4 år siden, hver eneste gang, vi gik ind i Netto, så købte vi en iced tea til 5 kroner. Så delte vi lige sådan en, det var hyggelige kærestetider. Nu er vi lidt tilbage i det igen. Jeg vil nok sige, at Kylie Jenner køber nok ikke den til 5 kroner, faktisk. Hun har nok nogle lidt dyrere nogen. Og Mika, nu skal vi smage på det her. Jeg har aldrig smagt en burger med så lidt i. Altså, det er jo kun løg, bøf, ost, dressing. Shit, den er god. Hvorfor smager den så godt? Ej, det der løg er så godt i den her. Det var 100% det værd at sprække mit forkyldelsesår 3 gange der. Altså ærligt, jeg føler, det ligner lidt den, hun spiser. Og hvad skal vi nu? Vi skal til The Office, spise den her, så vender vi tilbage. 2 hours later. Vi har set lidt The Office nu, og overvej lige, hvor flot de her cookies er blevet. Wow. Nej, de er jo direkte perfekte, de her cookies. Prøv at være, hvor lækre de er. Vi laver simpelthen cookies for sjældent. Dem her, dem skal vi lave noget ofte. Det skal vi. Skål i cookies. Puha, vi har lige gået en mega lang tur. Vi kom til at gå forkert alt muligt, så jeg føler, vi har gået mange kilometer. Jeg er mega træt nu, men der er en snack, jeg lige vil lave som det sidste. Vi skal lave en iskaffe, og jeg skal faktisk prøve den her nye This is Coffee Peters iskaffe. Og jeg fik faktisk den her for sygt lang tid siden i gave, som jeg har sige reklame, men jeg har ikke prøvet dem af. Heldigvis så holder de i super lang tid, så det er jo meget heldigt for mig. Kylie Jenner, hun laver iskaffe med havremælk, så det gør vi selvfølgelig også. Så hælder vi kaffe ned i. Og selvfølgelig så noget mælk. Det er altid så flot det her. Jeg har faktisk købt sådan en her karamelsirup, men fordi der allerede er et eller andet sødt i den her, så behøver vi ikke det. Så bare lige et sukker i. Altså jeg elsker iskaffe. Ej, og den her er virkelig god. Vi kan prøve lige smage den her. Den er meget god. Den er godkendt. Jeg tror faktisk egentlig, det var det for den her video. Jamen tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg er træt, så jeg smutter. Hej hej. Men i hvert fald tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber virkelig, I synes, det var hyggeligt at se med. Jeg synes virkelig, det var en sjov video at lave. Og jeg har 100% tænkt mig at lave flere af de her videoer, hvor jeg spiser som forskellige mennesker. I må også lige komme med jeres bud på, hvem jeg skal spise sammen næste gang nede i kommentaren. Og så vil jeg også bare sige her til sidst, at I jo kan tjekke linket ud og alt det her udsalg, der er inde på Ideal of Sweden's hjemmeside og få 2 for 1 og 10% ekstra rabat med rabatkode Jasmine. Skål på en fantastisk stund, vi har haft sammen her, og så må I bare passe på jer selv, indtil vi ses næste gang.